Så er de 5 minutter gået. Jeg står lige og får lidt røg. Eller det er det ikke. Det er damp. Det må man heller ikke. Rigtig mange emner har vi jo efterhånden talt om her i dag. Og der er 18 timer tilbage. Jeg har nu talt i 6 timer uden stop. Og det er, kan jeg mærke allerede, en udfordring. Når jeg overhovedet giver mig ud i det her, ja, det kan man, det ved jeg faktisk ikke heller helt. Tak for det. Kom kaffe, det er jo vigtigt. Når jeg overhovedet gør det her, så er det jo for at udfordre mig selv i forhold til ord. Fordi jeg tror på, håber på, er næsten sikker på, at hvis man har en grundholdning, og den står fast, hvis det her det er en grundholdning, man baserer hele sit liv ud fra, så vil man kunne tale om rigtig mange ting. I ser også, jeg har jo selv prøvet det masser af gange, kommentatorer og meget andet, som bliver kaldt ind til at diskutere et eller andet. Og man har sådan en holdning, hvor man kigger på dem og siger, du snakker fandme om alt muligt, og du snakker om det ene og det andet og tredje hele tiden. Og hvordan kan du både tale om det der den ene dag, og Ulla Terkelsen for eksempel, som taler om fodbold den ene dag og taler om krig den anden dag. Jamen det kan man, hvis man har en grundforståelse og en grundholdning, og det mener jeg selv, jeg har. Jeg mener, jeg er opdraget til en grundholdning, som jeg har med mig. Og uanset hvad der måtte foregå rundt i verden, så er jeg ret hurtig til at danne mig en holdning om det. Det kan være, at den holdning ændrer sig meget muligt, men jeg har dannet mig en grundholdning på forhånd, og så har jeg nogle ting, der kommer udefra, som gør, at jeg kan kommentere. Er det altid klogt, det jeg siger? Nej, det må andre vurdere. Men hvis man har en grundholdning, og hvis man har et fast ståsted, så er det slet ikke så svært pludselig at begynde at tale, og så har jeg så jo heller ikke lavet andet i de sidste godt 30 år. Vi er kommet tilbage fra pause, det betyder endnu en Gittes monolog fra Per Højholt, og jeg vil tage den, der handler om Socialdemokratiet. Gitte er ikke sådan fuldstændig vild med politik. Hun går faktisk ikke rigtig op i det. Men det gør Preben. Han er medlem af Socialdemokratiet, for det var hans far, og så er man det. Han skal så til kongres. Og Gittes monolog om Socialdemokratiet, den er delt i 3. En før kongressen, en under kongressen og en efter kongressen. Og til jer, der lige er stået på, så skal I møde Gitte. Gitte er en kvinde, der er kommet op i hovedet på Per Højholt, og en kvinde, jeg altid har elsket. Hun er midtjyde. Hun bor sikkert i et eller andet villakvarter med en Weber udenfor, sammen med Preben, der går til rally. Hun har ikke det vilde indhold. Hun går til dans indimellem, men det er kun sammen med veninderne. Hun har ikke så meget indhold i livet, men hun har grundholdninger til stort set alt. Det er ikke, fordi det er klogt alt sammen, ligesom mig. Men så ringer hun til Susanne, som er hendes bedste veninde, og der fortæller hun så, hvad der foregår i hendes liv lige nu. Og det er de opkald, som vi er vidne til. Og jeg skal advare jer, det er ikke med min stemme, jeg læser op. Jeg læser med Gittes stemme. Og Gitte, hun er jo altså midtjyde. Og de har en lidt speciel måde at tale på. I hvert fald hende. Og det lød sådan her. Jeg troede godt nok ikke, han tog afsted, men det gjorde han altså. Jeg vil ikke have et Preben, siger jeg så. Det sagde jeg rent ud. Jeg ved jo ikke. Vi har det da godt nok. Nu tolerance, ikke også, det kan jeg da godt, og det vil jeg altså også, Susanne. Jeg går ind for det med 100%, men der trækker jeg altså grænsen. Også selvom han har lovet at være ordentlig. Jeg skal nok være ordentlig, siger han. Jeg gør ikke noget, det er ikke noget med noget, siger han. Du tager ikke ordet. Overhovedet ikke. Heller ikke under eventuelt. Det lovede han altså. Nej, jeg sagde ikke noget om piger, Susanne, det gjorde jeg ikke, for ved du hvad, han gør det alligevel. Hvis han kan komme til, så gør han. Jeg ved, jeg kender ham. Herregud, jeg siger da ikke noget til, at han får sig lidt fremme. Ja, når jeg har fået mit altså. Hvad han gør ude i byen. Og så til kongressen, og de danser og sådan. Jeg siger ikke noget til, Susanne. Det gør jeg altså ikke. Naturen, ikke også? Men jeg sørger selvfølgelig også til at gå til ham. Lige før han skulle afsted. Han fik et ordentligt. Ligesom han ville have, du ved. Der skulle ikke være noget der. Så er det under kongressen, hvor Gitte igen ringer til Susanne. Jeg er altså ikke vild med det der kongres. Sidst han tog til møde, ikke også? Der kom han hjem som supplant. Tredje supplant, bare fordi han ikke kunne nære sig. Det er da ikke så farligt, siger han så. Ja, du tog selvfølgelig ordet, siger jeg så. Du skal da være med, Preben, siger jeg så. Jeg ved jo, at så snart du siger noget, bare under eventuelt, ikke også?
så er man helt lost to planen, der reviser, herre Gud siger så, du har jo dit ishockey, du har dit rally. Men der skulle jeg jo aldrig. Det var lige netop på grund af hans ishockey, fordi de kom til at se der og snakke om idræt, ikke også? Så var han den eneste Preben, der havde noget. De andre, de sad bare der, de havde ikke noget. Så nu er han til kongres, altså. Habit og højhalset svætter. Frisk så han ud, det gjorde han godt nok. Bare han nu ikke siger noget derover. Jeg skulle have haft ham til at holde med det ishockey, ikke også? Så kunne han gå til Elleovl i stedet for. Han ville godt, Susanne, det ville han. Når han havde hans musik, ikke også? Og så socialdemokratiet, helt ærligt, de er altså slemme. Hvad nu, hvis vi får børn? Det sagde jeg også til ham, og han havde tænkt over, at altså, hvis der kommer småfolk, det havde han. Ja, så må du vel også selv om den, siger jeg så. Nu er det i hvert fald advaret, hvis der bliver noget. Han skulle ikke komme der og sige, at han ikke var blevet anvaret. Kongres, hvad tror du, de laver? Kommer de i fjernsynet? Så skulle han have slips på, det skulle han godt nok. Det skulle man altså ikke, siger han så. Rullekrav, det er mere socialdemokratisk. Jamen, er der også mere socialt, siger jeg så. Alle dem om at få trykkeren, de har da pæn på. Slips på til pæn. Men det var, sagde han så. Det var så absolut. Havde det så været de radikale, Susanne, og det skulle være, ikke også? Men dem kan hans chef ikke holde ud, de der radikale. Det siger Preben. Han vil altså godt nok have fred, når han knokler. De har heller ingen talekurser, radikale. Nogle bitte små kongresser, det er ikke noget. Nej, socialdemokrati, det er de eneste, der kan finde ud af, siger Preben. Og han siger hans chef også, ikke også? Selvom han er konservativ, ikke også? Selvom han også går med rullekrav. Så der efter. Nu er Preben kommet hjem fra kongressen, og Gitte ringer selvfølgelig til Susanne. Han kom i går aftes helt udkørt. Det er hård VM, det der kongress. Han var helt våg under armen. Ej, det er altså ikke... Ikke rør ved mig, inden du har skiftet, Preben, siger jeg så. Han ville til at se der snak. Kan altså ikke, når du sveger. Det var også rullekrav, men han ville jo have en på. Jeg kan, og så kan jeg heller ikke tage hans deodorant, Susanne. Det kan jeg altså ikke. Han er glad for den. Når man ser bare der, ikke også, han jogging-sæt, du ved, rød med vige kanter. Han var flot, altså. Snakket løs om kongres og alt det. Preben siger så, Preben, jeg bliver nødt til lige at afbryde dig en omgang. Hvorfor, siger han så? Du skal snakke ordentligt. Du skal snakke ordentligt til mig, Preben. For det var altså sådan, Susanne. Det var ligesom om, det slet ikke var mig, han snakkede til. Og der var jo ikke andre. Først så troede jeg, han havde fået for mig, det også i flyveren. Og som alt det, han havde fået i forvejen, ikke også? Alt det svig. Det var det ikke. Det var kongres. Jamen Preben siger så, det er slet ikke som om, det er mig, du snakker til. Det der kongres, siger han, så det skal lyde sådan. Det lyder også flot, Susanne. Det gjorde han. Du tager og høre den gang. Jamen alle de andre, Preben siger, så gjorde de ligesom dig. Det gjorde de alle sammen. Kun dem, der kunne hele tiden. Det lyder altså også flot, det gjorde godt nok, det sagde jeg også til Preben. Preben siger så, hvor længe er at man er om at lære at snakke sådan? Det er ikke så svært, som det lyder, siger han så. Man skal bare vende sig til det og høre, hvordan de gør det, ikke også? Så jeg tror altså, jeg gør det, Susanne. De er ikke så slemme. Og Preben, han siger også, efter det her kongres, så er de også begyndt med kvinder. Jeg ved bare ikke, om jeg kan klare det, Susanne. Der er ligesom så meget at tage hensyn til, ikke også? Hvad er det nu, det her kendsgerninger, ikke også? Og forhold og alt sådan noget. Slut på et finale på Gittes monolog om Socialdemokratiet, som det jo så lige var i den her sammenhæng. Det hun jo bliver ramt af, da Preben kommer hjem fra sin kongres, det er, at Preben han ikke taler dansk. Han føler, at han taler ved siden af hende. Han taler som om, at det slet ikke er ham, hun taler til. Og det er jo fordi, han netop skal lyde smart. Han taler ikke som sit barndomssprog. Og det er der rigtig mange af os, der laver den fejl. I det øjeblik, vi skal til at tale, for eksempel som jeg gør lige nu til forhåbentlig 12-14 mennesker, eller hvad I nu sidder derude. I det øjeblik, jeg gør det, så føler jeg ligesom, at så skal jeg tale klogt. Så skal jeg måske have nogle fremmedord ind over, så I tror, jeg er klog. Nej, det kan man godt lade være med. Jeg kan sige, at som journalist, har jeg oplevet rigtig mange gange, hvor man får en pressemeddelelse af en eller anden slags. En pressemeddelelse, som er skrevet af en eller anden virksomhed, der måske gerne vil der et eller andet. Det kan være, at de vil have dig til at promovere et produkt, eller fortælle om en eller anden holdning, de har. Og mange af de pressemeddelelser, de er slet ikke til at fatte, de er slet ikke til at forstå. Det er vildt mærkeligt. I det øjeblik, de skal til at skrive om et eller andet i den stil, så begynder de at skrive rigtig mange fremmedord. Og hvis det er en skole eller en pædagog, der skriver pressemeddelelsen om et eller andet, så bruger de alle fagudtryk fra skolen, som bare gør,
at en journalist ikke fatter en bjælde af det. Det er ligesom, hvis man sidder og læser de breve, der indimellem bliver sendt til ministre eller politikere. Det er altså præcis på samme måde, at hvis man skal skrive til en politiker, så tager man sig rigtig sammen. Man slår op i fremmedordbogen, og man finder alt det, der gør, at man lyder enormt klog. Og virkeligheden er, at politikeren fatter ikke en bjælde af, hvad der står. Og det gør du måske ikke engang selv. Jeg tror, det er meget vigtigt, at vi kommer væk fra det der med, at det at lyde smart, det handler om, hvor mange fremmedord man kan. Eller hvor klog man kan lyde. Hver fugl synger med sit næb. Jeg synger med mit, du synger med dit. Andre synger med deres, og koncerten der bagved synger med et helt meget højere næb. Vi har alle sammen et eller andet på hjertet, og vi skal jo ikke være bange for bare at sige vores holdning eller tale frit fra leveren. Frit fra leveren, det betyder jo netop, at det ikke er noget, der skal igennem et kæmpe stort apparat først af fremmedordbøger og synonymordbøger. Det væsentlige er jo, at, nu kom der slik, banan, og nej, hvor er det godt. Tak. Tusind tak, Janni. Og der er en energibar. Det er faktisk lige præcis det. Den vil jeg åbne med det samme. Det er næste kærlighed, som vi talte om i sidste time. Det handler altså om, at vi skal ikke nødvendigvis sætte os op på sådan en piedestal, hvor vi tror, at vi skal lyde kloge. Hvad er det at være klog? Jamen det er jo altså faktisk ikke at tale, så ingen fatter det. Og det er der mange af politikerne, der kunne lære af. Fordi mange af politikerne, de taler som om, at jeg ved heller ikke, hvem de snakker til. Når de kommer på talerstolen på Folketingets talerstol, så står de og siger herre og fru og meget andet, og det er jo selvfølgelig glimrende, det må de meget gerne, hvis de synes, det er en sjov leg, den synes jeg, vi skal droppe ret hurtigt. Men så står de der og siger herre, Løkke Rasmussen siger, og fru Helle Thorning, og det gør de jo ikke ude i Snapstinget, det skal jeg da hilse at sige, eller ude på gangen, eller til julefrokosten, eller andre steder, hvor man møder hinanden. Men så snart man kommer derop, så skal man til at sige alle de her ting. Selvfølgelig fordi man grundlæggende skal vise en respekt, det er jo derfor, det i sin tid blev skabt. Men jeg bryder mig egentlig rigtig meget om det engelske parlament, og måden de gør i det britiske parlament derovre, at de egentlig bare kan sige, det synes jeg ikke, det er jeg ikke enig i, og gider du tie stille, eller hvad det nu måtte være. Så får vi en meget mere levende debat, og så gør det også, at vi lige pludselig giver plads til nogen, som ikke nødvendigvis har lært at tale. Nogen, som bare kan gå på talerstolen og sige, jeg synes det og det og det er for meget. Det har du aldrig hørt. Du har ikke hørt en politiker stille sig op på talerstolen i Folketinget og sige, jeg synes simpelthen ikke, vi kan være bekendt. Jeg synes, det er fuldstændig håbløst. I kan kraftedeme ikke være det bekendt. Du må ikke bande. Nå nej, så er man allerede stoppet der. Selvfølgelig må man da bande. Det gør vi jo. Det gør vi alle sammen. Mere eller mindre selvfølgelig. Men hvis vi er vrede over noget, indigneret over et eller andet, jamen så bander vi da. Det gør vi da. Det gør man jo derhjemme. Det gør politikere. Banner rigtig meget, men så snart de kommer derop, så skal man kunne sådan et politikersprog. Og det er forfærdeligt, for så begynder du at spille roller. Så begynder du at skulle spille rollen som politiker. Jeg ved ikke, om I har mødt politikere privat. Det har I jo nok. Det kan være byrådspolitikere, det kan være landspolitikere, det er sådan set bedøvende ligegyldigt. Men I har måske mødt politikere her og der, som I har mødt privat. Der er de jo, der banner de. Der er de helt almindelige mennesker, skide søde, taler om andre ting og alt muligt andet. I det øjeblik, der står et kamera, eller i det øjeblik, de står på en Folketingets talerstol, så står de lige pludselig og taler meget, meget pludervælsk, som jo var Grundtvigs ord for udenlandsk. Pludselig er det slet ikke til at forstå noget af det. Pludselig går det hele over i en helt anden verden, hvor de taler, i hvert fald ikke til mig, og muligvis heller ikke til vælgerne. Så skal jeg lige have alt det her. Smager godt. Så i virkeligheden, så handler det om, at vi alle sammen har et barndomssprog. Et barndommens sprog, som selvfølgelig videreudvikles efterhånden, som vi bliver voksne. Det er slet ikke det. Vi taler jo ikke pattebørnssprog, og heller ikke, hvis vi gør det på arbejdet, eller hvad ved jeg. Men det barndomssprog skal vi jo kunne bevare. Det skal ikke være sådan, at man skal lære at snakke for at være politiker. På en speciel måde i hvert fald. Og det er jo det, Gitte reagerer i den monolog, jeg lige har læst op. Hun reagerer på det og siger, nu er du kommet fra kongres, og du er blevet fuldstændig spændet ind i den her verden af socialdemokratisk kongres, så du kommer hjem og snakker til mig, som om jeg slet ikke var her. Som om du snakker til nogle andre. Det er ikke kun politikere, der skal huske det. Det er så sandelig også os selv. Prøver vi
prøver vi at snakke på en måde, på arbejdspladsen for eksempel, så chefen tror, vi er kloge. Prøver vi at snakke på en speciel måde, hvis vi mødes med nogle venner, fordi så føler vi mere, at vi passer ind. Når I sidder til parmiddag, eller hvad pokker I nu sidder til, laver I så om på jer selv, fordi det skal se perfekt ud. Det gør I jo nok. Man sørger for til de der parmiddage, som det i hvert fald traditionelt er, som jeg kan huske, det var, da vi deltog i sådan nogle ting. At der kommer man ud til nogen, som har måske arbejdet månedsvis på, at det skulle være den rigtige opskrift, og man skulle være pyntet på den rigtige ting, og den der kælervase, som alle gerne vil have åbenbart, den skal stå fremme, så man kan se den, sige, at det var nogle af de heldige, og børnene skal være velfriserede og klædt i noget, som de ikke går i til daglig. Så når man kommer ind i et, I kender det sikkert, hvis I er på besøg hos nogen af den type, kommer ind i et glansbillede uden lige. Du kan ikke være dig selv. Du føler ikke, du kan leve livet oven i købet. Du sætter dig ned. Du ved ikke rigtig, om du må sidde der, fordi du kan jo komme til at spille noget. Det er slet ikke sådan, hvis du kom uanmeldt 3 dage før, eller 3 dage efter for den sags skyld. Men lige præcis den aften, der skal det være super perfekt, fordi vi gerne vil sende signalet om, hvad vi er. Og det er jo også meget abeagtigt, når nu vi er inde på aberne og har været det nu i 6 timer. At vi jo netop forsøger at tilpasse os en flok. Det er sådan set noget af det væsentlige, at tilpasse os flokken. Hvis du ser en efterskole eller en højskole, der kommer 100 nye mennesker ind. De er meget forskellige, de kommer fra hver deres verden. Og de har så taget tøj på efter, hvem de gerne vil lege med. Det gør vi jo hele livet. Hvis du tager slips på, så er det fordi, du er erhvervsmand, så kan du lege med andre erhvervsfolk. Og så kan du pege på ham derovre og sige, at han er nok også erhvervsmand, eller politiker, eller hvad han nu måtte være. Hvis du kommer i tøj fra Street Ammo, så sender du også et signal om, at jeg er i hvert fald ikke sådan en erhvervsmand på den måde. Jeg er en helt anden. Jeg er sådan en fri skatertype. Hvis du går med cap og kører med Christiania cykel, jamen så er du en anden type. Så på den måde, så klæder vi os jo til at være i forskellige livsfaser og i forskellige flokke. Og hvis du tager sådan en højskole eller efterskole på den første dag, der har de tænkt rigtig meget over, hvad de har på. Nogen kommer og har Street Ammo på, fordi de tænker, så er det i hvert fald fuldstændig sikkert, at dem derovre, de kan spotte hinanden blandt de 100. Så er der 4, der har Street Ammo på, det vil sige, det er skatere. Det er i hvert fald folk, der tilhører den kultur, og har forståelse for den kultur, og respekt for den kultur, så vi finder sammen. Så er der nogle andre, der har taget Hugo Boss på, eller også det er flyttet fra tøjet, og også meget ned i vores accessories. Så er der nogen, der har en iPhone. De leger med andre Apple freaks, og så er der nogen, der har en HTC-smartphone, eller hvad ved jeg, og det er sådan lidt ude. Og så er der nogen, der har en gammel Nokia, for de er skide lige glade med, at man skal også kunne at downloade en app, eller hvad ved jeg. Så på den måde, så prøver vi rigtig meget at være noget i kraft af det, vi går i eller går med. Vi prøver at signalere, hvor vi hører til, hvor vi selv mener, vi hører til. Og rigtig ofte, så klæder vi os ud. Rigtig ofte er det jo en udklædning, fordi i virkeligheden er vi måske slet ikke sådan. Vi er bare bange for at være udenfor. Vi er bange for at være os selv. Jeg kan huske, både på højskolen og på efterskolen og de andre steder, jeg har gået, også boet, dem, der er de mest interessante, det er jo ikke dem, der kommer i færdig Street Ammo-tøj. Det er jo ikke dem, der kommer i Hugo Boss-tøj. Det er jo faktisk dem, som kommer og har lavet en perlekæde i ler, og selv har lavet patchwork på deres t-shirt, og går i nogle bukser, de selv har helt tydeligt selv har syet. Og de kommer gående, og man tænker, hold da lige kæft et livsstykke, der kommer vandrende ind der. Du har da godt nok ikke haft et, symaskinekørekort særlig lang tid. Men de kommer jo som sig selv, og de tør være sig selv. De tør være, og det er måske også en stil, de finder også sammen med andre, som har lavet deres perlekæder og alt muligt andet. Så det kan også hurtigt blive en stil. Vi så det jo i 60'erne, hvordan et enkelt oprør begyndte at brede sig, og måden man så viste, at man var på den side, og ikke på den anden side, måden man viste på, det var at gå i flower power-tøj og blomster og dyrke sex til højre og venstre. Måske var det slet ikke det, man egentlig ønskede. Måske var man bare med på ungdomsoprøret, men man havde ikke nødvendigvis lyst til at gå i et lagen med en margarit udenpå og klippe med alle, der var lige omkring dig. Men det blev bare symbolet, og det var en del, hvis du vil være del af den her flok, hvis du vil være del af ungdomskulturen, så skal du klæde dig på den måde. Og så kan man sige, at på den måde, så bliver outsideren, det bliver pludselig også en form. Og det er selvfølgelig ikke særlig godt. Nu begynder der at blæse en lille smule, så vi går ind under halvtaget igen.
Så det handler om at gøre en forskel, og det handler om at gøre en forskel sammen med andre. Men det handler ikke nødvendigvis om, at man starter forskellen med at bare gøre det. Altså man skal ikke gøre det, fordi de andre gør det. Man skal gøre det, fordi man selv vil, og man skal selv stå ved det. Og det kan godt være, at man klæder sig på en måde, fordi man synes, det er den smarte måde at gøre det på. Herover, hvis du lige kan filme den vej, der står en pige ved en cykel. Og det er faktisk hende, der står bag Amaze-festivalen. Så nu er det i fjernsynet. Jeps! Det er hende, der står bag. Og Katrine Skovsgaard er jo en af de mennesker, som jeg sådan set taler om her. Det er en, som på byens vegne siger, der mangler noget. Der mangler et eller andet. Det er ikke noget, vi mangler i dagligdagen, for vi ved, at det er nede i undergrunden et sted. Vi kan godt høre det, hvis vi går nogle forskellige steder, uanset om det er i Aalborg, eller København, eller Esbjerg, eller Odense, eller hvor det er, du bor. Så kan man sige, at der er masser af... Hey, så det går da fint. Ja, det går super. Der er sikkert ikke nogen, der ser på, men vi har det sjovt. Ja, og der vi har fået energibar. Alt er, som det skal være. Det er super. Den kan stadigvæk, men der er 18 timer endnu. Så kig til mig ved femtiden i nat. Så går det anderledes. Men jeg var faktisk lige ved at rose dig. Du behøver ikke sådan at stå og lytte til det på den måde. Det er ikke sådan en kåring, hvor du lige om lidt skal tale om din Oscar. Men det, der er væsentligt, det er jo, at vi har folk, for eksempel som Katrine, og de findes jo i... De findes i hver en by. Der findes en undergrund dernede, som sidder og laver fantastiske ting. Og det er nogen, som kommunen meget ofte glemmer at trække frem. Kommunen har det også heroppe, og det vil jeg rose dem for. Det er helt fint og godt og glimrende. De bygger et Utzonhus, de bygger et musikhus, de bygger et Nordkraft, de bygger et alt muligt. De bygger overalt, de bygger i øvrigt også ungdomsboliger. De glemmer bare, at i de ungdomsboliger, der bor jo sådan set nogle unge mennesker, og de unge mennesker, de interesserer sig måske ikke lige for Utzonhuset. De er i stedet for nede i det, vi kalder undergrunden. De er nede i græsrødderne, og dernede, der spiller de musik, der laver de teater, studenterrevy eller hvad det nu måtte være. Der er en kæmpe grobund af ting og sager, der sker. Og så kommer det sjove, og det er selvfølgelig, der skal de ikke have lov til at være. De skal selvfølgelig indimellem trækkes frem. De skal opleve, at der er nogen, der tager dem alvorligt. Og det bør kommuner og politikere huske, at det er det, de skal. De skal gå ned og gribe indimellem i den der muld og se, om der er noget, der gror. Og hvis der er noget, der gror, så er det det, der indimellem skal have noget støtte. Hives op, så de bliver noget værd. Det tror jeg er det vigtige, og jeg tror, det er der en del af styrken i det, jeg talte om tidligere med at skabe rammen, at det er. Og der kan man finde nogle fantastiske ting, som pludselig får liv, som pludselig får lov til at vise sig frem. Og i det øjeblik, de viser sig frem, så kan det godt være, at de kryber ned igen i undergrunden og lever. Fordi man kan også smadre en undergrund ved at fodre den for meget. En undergrund har det med at gro af sig selv, og det er jo det fantastiske. Det er jo ligesom i folkeskolen, hvor vi har et barn, der kommer, et barn, der bliver målt og vejet hele vejen. Som jeg fortalte tidligere, så min søn lige startede i 0. Og jeg har fået et chok uden lige, da jeg fandt ud af, at han skulle have lektier for. Jeg troede, han skulle lave perleplader i det næste år. Det skal han så åbenbart ikke. Han skal til at lære noget allerede nu. Og jeg er ret sikker på, at om et års tid eller sådan noget, så skal han gennemgå en national test. Så skal han til at testes for at finde ud af, om han er god nok. Det har jeg bare ikke særlig meget lyst til. Jeg har ikke lyst til, at mit barn skal testes. Jeg tror ikke på, at en blomst den bliver smukkere af at blive revet op med rode for lige at blive kigget på. Den gror jo, så lad den dog være. Lad være med de der nationaltest. En gris den bliver heller ikke tungere af at blive vejet hele tiden. Det er ikke det, det handler om. Det handler om, at man skal lade ting være. Man skal lade ting gro, og man skal også lade børn gro. Og på samme måde er det selvfølgelig med undergrunden. Det fantastiske ved græsrødder er jo, at græsrødder gror uden noget. Du kan, det kender I hjemme fra jeres græsplæne, I kan stort set gøre alt. Det kommer sgu igen, det lort. Det er ligesom mos i græsplænen, og det er græsrødder også. Det gror og gror og gror. Nogle gange får det vand, nogle gange får det tørke, nogle gange får det alt for meget sol, nogle gange får det for meget gødning, nogle gange glemmer man at slå det på det rigtige tidspunkt, men det gror stadigvæk. Så uanset om politikerne gør noget ved græsrødderne eller ej, så gror det. Kernen er bare, at det vil være rigtig dejligt at gøre det alligevel. Man har som politiker den tanke, at det gror jo alligevel, det har det fint, der er ingen grund til at gøre noget, men man har brug for et skulderklap. Græsrødder har brug for et skulderklap. Det er jo det, vi gør, når vi går ud og leger på græsplænen. Så kan græsset se, at vi har det godt, at vi nyder det, at vi synes, det er en skøn græsplæne og dejlig at have den. Og på samme måde skal det være med græsrødder og andre, som gør en kæmpe indsats i Danmark på græsrodsplan, på foreningsplan. Det handler jo alt sammen i bund og grund om,
at vi som politikere, eller at I som politikere, dem der nu har taget det værv, at I indimellem lige kigger ned og giver et skulderklap og siger, vi ved godt, at den eneste grund til, at vi har en by her, det er på grund af jer. Det er på grund af jeres indsats, og på grund af det, I står for. Og vi ved godt, at alt det, vi bygger, det er fantastisk for de mange, men det, I laver, er fantastisk for de få. Og de få har vi også brug for. De bor her jo, de lever her, de har det herligt her. Så i bund og grund, så er det egentlig det, vi hylder heroppe i Aalborg i de her dage, og jeg er stolt af at være del af det, selvom stemmen er ved at være hårdt brugt. Nu skal vi se på Facebook også, om der er andre, der skriver noget spændende, jeg skal tale om. Fordi det kan man jo godt lige se her, og det var der faktisk. Hvad trækker pressen op af hatten forud for næste folketingsvalg? Bliver det en genudsendelse af hetsen mod Lars Løkke, eller virkelige skandaler? Der er lidt holdning i det spørgsmål. Corydon, Goldman Sachs. Det er meget svært at sige, hvad pressen sådan trækker frem. Hvis jeg vidste det, så kunne man jo rådgive politikere om det, og så slap vi for det. Men selvfølgelig bliver der trukket noget frem. Og selvfølgelig ligger der også noget i skuffen. Vi ved jo for eksempel allerede, at der kommer en ny bog om Lars Løkke, skrevet af et par BT-journalister, som jo nok for at blive solgt skal afsløre et eller andet. Det er jo sådan, bøger bliver solgt i dag. Vi kender det jo igen og igen. Der kommer en bog med Hassan, og straks efter kommer der en, der har været i seng med ham en gang og skriver en bog. Der kommer en bog om... om Se og Hør, og straks efter går det hele i gang, da Ken B. havde fået skrevet den bog, så der skal et eller andet i gang. Og det vil der altså også komme omkring den her bog. Det er helt klart, at den vil gå til grænsen af, hvad vi måske før har hørt. Jeg går lige ind i læ en lille smule. Det vil gå til grænsen af, hvad vi før har hørt, og der er ingen tvivl om, at bogen vil være et hårdt slag, uanset hvad, for Lars Løkke. Der vil også ligge ting på de borgerlige aviser klar til Helle Thorning. Der vil være afsløringer der, vi ikke har hørt endnu, hvor man simpelthen på redaktionen tænker, det gemmer vi til valget, fordi det er ikke en sag, vi skal køre nu. På den måde, så står der jo altid mange ting i kø på en rigtig avis, på en rigtig tabloidavis, eller hvad det nu måtte være. Der ligger altid noget nede i skuffen, der er altid noget, der er klar. Så er man måske lige ved at køre den, men så kommer der en vulkan på Island, og så må vi ned i skuffen med den. Så der ligger noget og venter, som nok skal komme frem på et eller andet tidspunkt. På den måde så er politikerlivet ubehageligt, fordi man ved, at skufferne rundt omkring er fyldt med ting, som de vil trække op på de mest skadelige tidspunkter. Et af de værste eksempler, det var jeg faktisk en lille smule indblandet i. Det var, da Ny Alliance brød sammen. Hvis I husker op til valget, der var Ny Alliance jo, så vidt jeg husker, femte eller sjette største parti. Det var en revolution uden lige. Anders Samuelsen, Gitte Seeberg og Naser Khader havde som tre musketerer væltet hele det politiske billede, og man talte om et jordskredsvalg uden lige. Jordskredsvalget i 73, hvor Fremskridspartiet kom ind med fuldstændig uhørte tal og rystede det meste af Danmark. Og det talte man altså om, at det også ville ske nu. Nu ville Ny Alliance virkelig få en fantastisk tur. Jeg var lidt tæt på Naser Khader i den periode, og det han oplevede var et meget godt eksempel på, hvorfor politik er blevet så svært. Politik er jo ikke svært. Politik er jo at have holdninger og sige dem højt, og hvis ikke man kan sige sin holdning højt, så har man ikke nogen. Så i virkeligheden så er politik meget nemt. Hvis man har noget, man mener, noget man tror på, noget man ved, så kan man sige det højt, og så skal man bare tage de tests, der kommer den anden vej, og sidde frem og tilbage i en lang diskussion. Så det er i virkeligheden, hvad politik handler om. Det burde ikke være svært. Hvis det er svært for dig, så er du ikke politiker. Men hvad sker der så her? Jo, det der sker, det er, at Naser Khader bliver angrebet af Se og Hør. Så ved vi jo, hvor det bærer henad. Dengang havde de åbenbart mere magt. Det var Kvartrup i den tid, man troede på ham, hvor han var chefredaktør, og hvor han afslørede, at Naser Khader havde fået lavet en sort port. Der stod sort arbejde hos Naser Khader, og der var det så op til os at forstå, at det selvfølgelig ikke var Naser Khader, der havde bestilt det, men at det kan han jo ikke vide noget om, men det bare var på hans grund. Det skulle vi sådan selv formode. Meget ondskabsfuld historie, og den kørte derudad, og der var ikke noget at gøre. Partiet var smadret, han var smadret, han var som formand fuldstændig detroniseret, der var ikke nogen muligheder. Han lever i en stresset valgkamp, må man nok sige, både på grund af det, men også på grund af de spørgsmål, der kom. Det han blev jagtet uden lige. I øvrigt af Ken B., som skrev den bog fra For Se og Hør nu, han jagtede ham på strøget og meget andet. Han kunne ikke føre politik.
ganske enkelt alt handlede om hans sorte port, som jo var en Michael Jeppesen, som har fået stor succes på Radio 24/7 og mange andre steder, og aldrig er blevet svinet til på samme måde. Det var hans firma, som havde udført det på den måde, og det fik han lov til at overleve. Det var Nasser Carter, vi gik efter. Det var ham, der var politikeren, det var ham, vi så op til eller ned til, eller hvad vi nu gjorde. Det var ham, der var personen, det handlede om. Så i den valgkamp, der havde jeg en enkelt oplevelse, jeg har snakket med ham om siden. Nasser Carter var på vej til et vælgermøde, så vidt jeg husker, Frederikshavn. Og på vej derop bliver han ringet op af en avis, må jeg heller bare sige, for jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det var for en, jeg vil nødig hænge forkert ud. Så en eller anden avis ringer til ham. Jeg kan huske, det var ikke Ekstrabladet eller BT, det er en af dem, som overraskede mig. De ringede, at det var dem altså. De ringede til ham og sagde, hvis du ikke kommer herned med dine eksamenspapirer, så skriver vi i morgen, at du ikke har gennemgået dit studie, som, så vidt jeg husker, kan pol eller et eller andet. Og det sagde han jo, som det har jeg jo gennemgået. Jamen, du skal komme med papirerne, vi bliver nødt til at se noget bevis for det, eller skriver vi i morgendagens avis, at du ikke har gennemført din uddannelse. Og han prøvede at kæmpe med dem, og få dog, jeg kan ikke komme med papirerne, jeg er i Frederikshavn for fanden. Jeg kan ikke være på Rådhuspladsen nu med nogle eksamenspapirer, som ligger i en bankboks, hvor det ikke kan brænde. Tak for chokolade. Hej. Hvor det ikke kan brænde. Så på den måde, så stod vi altså der i en situation, hvor det skulle vælges. Nasser Carter var i en situation, hvor han skulle vælge, skal jeg tage til vælgermøde i Frederikshavn? Eller skal jeg tage det her så alvorligt, så jeg kører tilbage til Rådhuspladsen, finder mine papirer i en brandsikker boks, drøner ned på avisen med den. Og det var det, han gjorde. Det er klart, der var nogen, der sikkert var ked af det i Frederikshavn. Men det var væsentligt. Fordi han kunne ikke tåle flere hak. Så han viser dem papirerne. Og de svarer, okay, det har du jo, så er den ikke længere. Sådan kan man jo ikke drive valgkamp. Man kan jo ikke midt i sådan en jagt. Der kan man jo ikke agere fornuftig politiker. Man kan ikke svare ordentligt. Man kan sikkert heller ikke regne. Det var det, der han faldt på til sidst, da en kvinde fra, så vidt jeg husker, Dansk Folkeparti i en debat med Pia Kjærsgaard, var inde og spørge ham igen og igen og igen om et eller andet i en skattesag. Altså, jeg kender Nasser Carter, han kan faktisk godt regne, og han ved også godt, hvad skat er. Så det er jo helt latterligt, han ikke kunne svare. Men det var simpelthen det pres, der var konstant af sorte porte, og har du ikke gennemgået det ene og det andet og det tredje. Og jeg siger det egentlig ikke for at sætte Nasser Carter op på en piedestal, det må han selv klare. Jeg gør det heller ikke for at sige, at Ny Alliance kun blev smadret af pressen, for det var absolut Samuelsen og Leif Mikkelsen, og det hele gik i opløsning. Nej, jeg siger det for, at man skal forstå, at en valgkamp i dag er ondskabsfuld. Den er ondskabsfuld fra egne rækker, den er ondskabsfuld fra andres rækker, fra den anden side, den anden fløj, men den er også ondskabsfuld fra pressens side, fordi pressen ikke længere spørger til bare politiske sager. Den spørger netop til alle de her ting, som skal op i en valgkamp. Ting, som er en god historie. Ting, som vi lige nu har brug for at skrive. For du er uinteressant, når valget er overstået. Det er lige nu i valgkampen, og det talte tidligere om, jeg synes, en valgkamp skal vare minimum 3 måneder. Det er noget svineri at udskrive et valg om 6 uger. Der er slet ikke tid til de gode debatter og et gode valgkamp og alt muligt andet. Det der med de 6 uger, det gør, at alt skal være der. Lige nu og her, der skal det ud i fuld kraft. Se, kernen er, at hvis vi... Ja, og det er derfor, jeg siger det. Undskyld. Det er derfor, jeg siger det. Jeg siger det, fordi... Ikke for at redde med Nasser Carter og alt muligt andet. Jeg siger det, fordi at vi skal tilbage til de valgkampe, der handler om politik. Og når spørgeren her på Facebook spørger mig direkte, hvad der kommer næste gang, så aner jeg det selvfølgelig ikke. Gamle sager, jeg ved ikke, du påstod, at Lykkesagen var en hets. Jeg er til dels enig i et langt stykke hen ad vejen, det mener jeg nu også, Thorning-sagen var. Den måde, man dækkede det på, var en hets. Der er sikkert noget i en af historierne. Der er jo noget i Lykke-historien. Han har fløjet i et fly med GGGI for mange gange på første klasse. Det var for langt ude, og han stoppede det for sent. Det har han i øvrigt også beklaget, men det er ikke nok. Han skal beklage det rigtig mange flere gange. Han skal også lide lidt, fordi vi kan ikke have, han bare siger undskyld og så videre. Han skal lide lidt. Og på samme måde med Thorning. Sagen er jo afgjort. Nogen vil så bagefter sige, at det er kun fordi, den var forældet, og det er kun fordi, at reglerne berettede i forhold til hende, og bla bla bla. Virkeligheden er, hun er frikendt, det vil sige, hun er ikke længere skyldig, hun er uskyldig.
Og det, sådan betragter vi hende jo ikke. Og det er ikke i orden. Og der kan vi godt blive ved med at trække ting frem. Det kan være med Helle Thorning, det kan være med Lars Lykke, det kan være med Corydon, det kan være hvad ved jeg. Jeg håber ikke, vi kommer til at køre et valg på en eller anden gammel sag om Lars Lykke, eller en eller anden gammel sag, skattesag, eller hvad ved jeg, om Helle Thorning, eller bevis på, om hendes mand er biseksuel eller ej. Jeg håber ikke, vi kommer til at køre en valgkamp på, om en eller anden har fået lavet sort arbejde, eller en gang for længe, længe siden er blevet skilt, eller er homoseksuel, eller har støttet en klub i Viborg. Jeg håber ikke, vi kommer til at køre valgkamp på, hvad en miljøminister har i sin skraldespand. Jeg håber ikke, vi kommer til at køre valgkamp på, hvordan nogen ser ud, eller hvilken taske de har valgt at gå med. Jeg håber, vi kommer til at køre valgkamp på, hvad folk gerne vil politisk. Noget, vi kan gå til dem om, og noget, vi også kan efterfølgende gå til dem med. For det er klart, når de så er blevet valgt, så er det med at give dem gas. Så skal vi jo holde øje med dem. Og hvis ikke hvis de bryder deres løfter og gør alt muligt andet, jamen, så må vi jo tage ordentligt fat. Så bliver vi nødt til at angribe dem for at have gået til valg på noget og ikke holdt det. Og det er jo altså dårlig reklame. Det svarer jo til, hvis jeg ser en reklame for et eller andet Bilka sælger, og det viser sig, at de, at den flaske, de har, det er en helt anden flaske, eller at det, der var inde i vaskepulverkassen, at det var slet ikke vaskepulver. Jamen, så kan jeg gå ned med det igen og sige, det vil jeg have byttet, det er ikke i orden, I har snydt mig, for det er jo det, man har. Og det har man selvfølgelig også, hvis man som politiker det ene øjeblik siger, nu skal I bare høre, vi vil gøre sådan og sådan og sådan. Det er klart, at hvis man går til det som parti og siger, hvis vi bliver valgt, så vil vi kæmpe for det og det og det. Det er jo i orden. Man kan jo ikke andet i et demokrati af 179 medlemmer end at kæmpe for det, man står for. Men når man samlet som tre partier går til valg og siger, som det er sket nu, og siger, hvis vi kommer til, så dagpenge et eller andet, så vil sådan, så vil sådan, så vil sådan. Jamen, så bliver man nødt til at gennemføre det. Ellers så er det jo svindel. Og den slags svindel, der sidder sikkert nogle borgerlige og godter sig lige nu over, at nogen siger det. Men den slags svindel har vi jo set fra alle regeringer. Løbende. Der ser vi nogen, der siger noget og gør noget andet. Og det er simpelthen ikke i orden, og det tror jeg skaber den der politikerlede. Og det er jo på samme måde som pressen. Hvis der er nogen, som folk ikke kan lide overhovedet i det her samfund, så er det jo rockere, journalister og politikere. Det er det. Det er det, vi ikke vil have. Og nå, så terrorister, men de er jo sikkert ikke herfra. Så på den måde, så skaber vi et samfund, hvor politik er blevet til en børnehave. Og det er ikke nødvendigvis vores skyld, det er ligesom meget politikernes egen skyld, for de går ind på det spil. De går ind og gør det på den måde, som de gør det. De går ind og taler på en anden måde. De går ind og laver løfter, som de ikke kan holde. Og på den måde, så skaber de et samfund, hvor vi ikke tror på noget. Og når vi ikke tror på politik, og det gør vi jo ikke. Når vi ikke tror på politikere, og det gør vi jo heller ikke. Så ender vi jo med ikke at tro på demokratiet. Det er faktisk det, vi siger. Hvis vi ikke tror på politikere, så tror vi ikke på demokrati. Og da vi er et demokratisk land, som har bygget hele vores land op på demokrati, så er det da virkelig et problem, når grundlæggende er vi alle sammen ikke tror på politikere, og heller ikke er medlem af partier eller engageret politisk. Det er da virkelig et problem. Og det er et problem, vi bør tage meget, meget alvorligt. Ikke kun som befolkning, men også politikerne. Politikerne skal tage det her meget alvorligt. For det er faktisk dem, der sidder med løsningen. Løsningen er, at de ikke skal gå ind på de her historier. Noget af det, der irriterer mig allermest, det er for eksempel, at dengang der var Thornings skattesag, så vi kunne hjælpe med folk fra Konservative og Venstre og Dansk Folkeparti stå og kommentere sagen. Siger, jamen Thorning, hun er også sådan og sådan, og der kan man bare se, og der kan man det ene og det andet. Og her, hvor det var Lars Lykke, der var under for skud, så vi Socialdemokrater og mange andre, der godtede sig offentligt og sagde, jamen det her kan jeg heller ikke gå, og hvad hedder hende der, Pernille Rosenkrantz-Theil, der jo fik fuldstændig vanvids et eller andet i sindet, og bare kørte på det. Så jeg har det altså virkelig sådan, at hvis man som politiker vil ændre det her, hvis man som politiker vil have en anden befolkning og en anden måde at køre på, så bliver man jo nødt til at lade være med at kommentere på de andres fejltagelser. Hvis I begynder at kommentere på, hvilken seksualitet Thornings mand har, eller Konservatives formand har, eller meget andet. Hvis I begynder at kommentere på det, så er I inde under sengen. Så er I direkte inde under dynen.
Og så skal I også acceptere, når det er den omvendte verden. Så kan I ikke stå og hyle af pressen, når I selv har stået der. Og der har Pernille Rosenkrantz-Theil virkelig, der er virkelig et problem, fordi hun er konstant og igen gået i pressen med alle mulige former for beskyldninger, da det var Lars Lykkevejen. Og skulle der komme noget på hendes person eller på Thorning igen, jamen, så kan hun jo ikke stå og forsvare eller sige, det er pressens skyld, og det skal man også det ene og det andet. Så på den måde, så har vi altså en virkelighed, hvor man bliver nødt til at... Man bliver nødt til at behandle andre, som man ønsker at blive behandlet selv. Det er jo et godt gammelt ordsprog, som vi jo går og siger igen og igen, at man skal altid behandle andre, som man selv vil behandles. Det er meget svært måske at blive valgt på den måde. Det er meget muligt, at der er nogen af jer, der kommer til at miste jeres kæmpe embede inde på Christiansborg, hvis I gør det på den måde. Jeg tror bare, at sandheden er, at det er den rigtige måde. Det er den måde, der gør, at politik igen bliver interessant. Og så kan man da håbe, at Pernille og forskellige andre har så meget at byde på, så de kan blive valgt på ren og skær politik. Hvis ikke, så som vi siger heroppe i Aalborg, så må I ud af Christiansborg, så har I ikke noget at gøre derinde. Virkeligheden er, at vi skal koncentrere os om politik. Vi skal koncentrere os om det politiske standpunkt og den politiske substans. Hvis vi gør det, så kommer vi faktisk rigtig langt. Vi kommer dybt ind i sagerne som befolkning. Vi kan leve i et demokrati på en helt anden måde. Vi får lyst til at stemme på en helt anden måde. Og politikerne får måske ovenikøbet opbakning på en anden måde. Tænk, hvis du som politiker står på et vælgermøde, og du lige pludselig opdager, at folk forstår, hvad du snakker om. Vil det ikke være rart? De vidste, hvornår de skulle klappe. Eller sige bue. Ikke ud fra talepapir, for det er jo sådan, når man hører 1. maj-taler, så er man jo ved at kaste op, fordi man ved, det er andre, der har skrevet den. Så kommer de ned til det øjeblik, hvor der står næsten i manuskriptet, her klapper folk nok, og det gør de også fuldstændig. Vi går fuldstændig bananas, for det er skrevet til, at det her øjeblik, der skal man klappe. Og det bliver så kunstigt, det hele. Jeg kan ikke mærke dig. Det siger vi jo også netop. Folk kan ikke mærke, for eksempel Helle Thorning. Et af de store problemer i Socialdemokratiet og i det hele taget på venstrefløjen i øjeblikket, at vi kan ikke rigtig mærke de politikere, der er. Det har vi altid kunne. Man kunne mærke anker. Uanset hvor man var henne i det politiske billede, så kunne man mærke anker. Han rørte os på en eller anden måde. Vi kunne mærke Svend Auken. Vi kunne mærke Nyrup. Indtil han blev statsminister, så blev han spændet af helvede til at kunne næsten ikke tale rent mere. Det var derfor, han fik uld i mund. Før han blev statsminister, der kunne han tale perfekt. Han var super dygtig til debatter og meget andet, for der talte han helt almindeligt. Men så blev han statsminister og fik at vide, hvordan taler sådan en, og så kunne han ikke, så blev han uld i mund. Og i det øjeblik, han gik ud af Folketinget igen, ja, så talte han helt normalt igen. Det er jo pussy at være viden til. Så Nyrup kunne vi mærke, indtil han blev statsminister, og bagefter igen. Uffe Ellemann kunne vi mærke på hans form. Søvndal kunne vi mærke. Gert Petersen kunne vi mærke. Alle mulige over på venstrefløjen har vi faktisk kunne mærke. Frank Aaen og de der. Men så kommer der nogle andre ind, som er lidt anderledes. Der kommer en Helle Thorning, som kommer ind i Socialdemokratiet med et udseende, som er ganske anderledes end det, vi ellers har haft som formænd. Altså prøv lige at sætte Lykketoft og Thorning over for hinanden og vurdere udseendet der. Det er noget nyt. Det er anderledes. Det er også anderledes i form af den der rullekrave, vi er så gode og vant til, eller skovmandskjorten eller lignende, som har været nærmest den anden røde fane i Socialdemokratiet. Det har været rullekraven eller skovmandskjorten. Den er pludselig røget ud og erstattet af fine, røde, lange valsekjoler. Og kjolerne er så smukt flankeret af virkelig... Jeg synes, Thorning er meget, meget lækker. Hun er smuk. Hun er fandme en køn kvinde. Og jeg siger ikke, at Lykketoft var en grim mand, men jeg ser noget derhen af. Det, jeg prøver at sige, er selvfølgelig bare, at vi kan ikke mærke dem på samme måde. Vi kan ikke mærke Marianne Vestager, ligesom vi kunne mærke Helve måske. Vi kan ikke mærke Johanne Schmidt-Nielsen, som vi kunne mærke Frank Aaen. Og det er de ikke vant til over på venstrefløjen, og der er kommet et helt skifte, hvor der er nogen, der er meget anderledes i deres retorik. Den måde, de taler på, er fuldstændig anderledes, end vi har været vant til i venstrefløjen. Og det samme er jo egentlig sket over på højrefløjen. Der har man også lavet et skifte. Der laver man nogle skifte undervejs. Vi har været vant til, at konservative var ledet af, for eksempel Hans Engel. Jeg tror ikke, jeg fornærmer nogen ved at sige lettere overvægtig. Nu har han jo ikke ansat på Ekstrabladet mere, hvor det her bliver sendt. Men en lettere overvægtig mand, som var i front af konservative, bliver skiftet ud med Per Stig, som måske er
den klogeste på Christiansborg. Han er nok den, der faktisk ved allermest om de forskellige steder, og på mange måder ville han have været en fremragende udenrigsminister, var det egentlig også, men blev nok holdt for meget nede af robotfo. Men der havde vi altså ham inden, og det lykkedes ikke for ham at slå til som formand, og så kommer så Lene Espersen, som også udseendsmæssigt var noget ganske andet, og som straks blev smidt ud både af sine egne og af pressen som ferieminister og meget andet. Samme udvikling har jo været i Venstre, hvor man er gået fra en fo, det er sådan en modsatte virkning, kan man faktisk sige, gået fra en fo, som var, ja, fo, han var robotmennesket. Han var den der rollemodel, som folk kunne måske se op til. Han drak aldrig. Han løb hele tiden. Og alt det der billede, der blev bygget op af et næsten overnaturligt menneske. Jeg har sådan, når jeg tænker på Fo, som den måde, han blev kørt i stilling på dengang, så har jeg sådan et billede af, kan I huske Mr. Bean? Når det starter, så kommer der sådan en UFO ned, som lander, og så lander Mr. Bean nede på nogle våde brosten. Det er præcis sådan, jeg ser Anders Fogh. Han hører slet ikke til i den her verden. Han er jo landet fra en eller anden planet, og så begyndte han at løbe, da han landede, og drikker aldrig andet end mælk og et eller andet. Og det kunne vi kunne simpelthen ikke tage det. Som folk kunne vi slet ikke tage den der stil. Vi kunne ikke tage, at han siger til Per Stig under et møde, at han bare skal holde sin kæft, og det skal han ikke tale om på nuværende tidspunkt. Vi kunne slet ikke tage den der kontrollerende stil. Her er jeg, og jeg er alene hvide. Og hvad gør det? Jamen det gør, at vi begynder at opfinde ting om ham. Vi begynder at sige, nu er han, er der et spørgsmål? Hey, sødt. Skønt. Tak skal du have, Dan Raklin. Han har skrevet et eller andet sødt til mig. Det var dejligt. Opmundring. Hør her. Anders Fogh, gør vi så det med, at vi siger, det er umuligt, du kan ikke være på den der måde. Det er ganske enkelt umuligt. Du kan umuligt være så perfekt. Vi må gøre noget andet. Vi må sørge for, at vi kalder dig bøsse. Det bliver vi nødt til. Vi kan ikke sige direkte. Vi kan ikke påstå, at du er bøsse. Der er noget med en polsk ven, og der er noget forskelligt. Og det prøver vi at lave lidt antydninger af. Og så bliver det sådan den folkefortælling, at nå, men han er da homoseksuel, og tænk, at hun ikke ved det, at han er jo gift. Altså. Men, og så begynder den bare at rulle. Fordi vi vil have, at en politiker er uperfekt. Vi kan simpelthen ikke tage politikere, som er perfekte. Vi vil ikke have det. Og samtidig taler vi om, at de skal være rollemodeller. Jamen, det hænger jo ikke sammen, det her. Vi siger, at en politiker skal være rollemodel. Han må ikke drikke fadøl. Han må ikke lave fejl. Han må ikke på nogen måde. Han skal have styr på bilag. Han skal det ene og det andet og det tredje. Men når der endelig kommer en, som ikke har en eneste fejl og en eneste bums, en eneste noget som helst, så siger vi, du er for perfekt, mand. Du er bøsse. Du er et eller andet. Du er sådan. Du er det. Du skal sådan. Og så begynder vi at lave historier. Fordi vi vil gerne have, at der er nogle fejl. Vi vil gerne have, at det er et menneske, der er inde bagved. Og der bliver vi nødt til at beslutte os. Vil vi have nogle perfekte mennesker i front? Eller vil vi have nogen med fejl? Hvis vi vil have perfekte mennesker, så skal vi lade dem være perfekte. Så skal vi ikke begynde at opfinde historier om dem til højre og venstre. Det er fint. Vil vi have perfekte mennesker i front, så er det det, vi har. Så skal vi ikke opfinde noget. Lad dem være perfekte. Den anden mulighed, det er selvfølgelig, at vi vælger nogen, som har fejl. Som er mennesker. At vi vælger nogen, som helt almindeligt bare har helt almindelige fejl. Det kan være folk, der har drukket en fadøl for meget. Det kan være nogen, der måske har været deres kone utro. Eller hvad ved jeg? Det kan være tusindvis af ting. Og det mener jeg er den væsentligste. Det er sådan en, jeg tror på. Det er et menneske, der er et menneske. Ligesom mig. Og derfor kunne jeg faktisk ikke lide få. Det lyder måske forkert. At jeg ikke kunne lide få. For det er jo forkert. Han var jeg har mødt ham et par gange. Sødt menneske. Ingen er tvivl der. Super dygtig. Med garanti også en dygtig leder. Problemet var bare, at han blev markedsført som totalt perfekt. Robotmenneske, der kunne alt, der stod op klokken, jeg ved ikke hvad, om morgenen, og løb og løb og løb og løb og løb, indtil han skulle på arbejde, han løb sikkert derind. Og så var han på arbejde, og der udførte han bare med perfektion, dang, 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 færdig med dagsplanen. Jeg har lavet en lang liste over, hvad vi skal nå i dag. Den har jeg nået, klokken den er 4, nu skal jeg løbe hjem. Så løb han hjem, drak noget mælk på vejen, eller hvad det var. Den her, hele den her perfekte verden af er perfektion. Den perfekte verden er perfektion. Den perfektion, der gør, at jeg følte mig udenfor. Jeg følte, han var fuldstændig væk fra mig. Han kunne da umuligt kende til mit liv.
Han kunne da umuligt vide, hvordan jeg har det en søndag morgen. Han kunne umuligt kende til mine problemer med at få økonomien til at hænge sammen hver eneste måned. Han kunne umuligt kende til, hvordan der er på Lykken Campingplads i en regnfuld sommer. Han kunne umuligt kende til den virkelighed, der er i, at man i en periode måske ikke ser sin søn. Han kan umuligt kende til, at kærligheden lige pludselig hører op, og hvordan det foregår. Han kan umuligt vide, hvordan der ser ud på en swingerklub indeni. Han kan umuligt vide alle de her ting. Og det er det, der bliver fornemmelsen indeni en. At det der, det er simpelthen, det kan godt være, at han er en god leder, men han fatter jo ikke det, jeg står for. Han er jo ikke en bjælle af den verden, jeg lever i. Og det kan være, det er det, de har forstået ved at hyre Lars Løkke i stedet for. Det er sgu et skifte, der er til at forstå. Her er en person, som med garanti har haft de samme fejl og alt muligt andet, som jeg har. Det kan vi så bare ikke have på forsiden med idioten. Sådan skal det være. Du skal ikke tro, du er noget. Og sandheden er, når man kommer på Christiansborg, når man begynder at lære politikerne at kende. De kender faktisk. De har alle sammen lavet fejl. De er alle sammen mennesker. De flytter både med hinanden og med andre. De bander og sovler og drikker og hygger. Og de har det som os. De har problemer som os. Og jeg synes, man skal skelne mellem, når man ser på deres fejltagelser. Hvis vi for eksempel tager Pape Poulsen, som i øjeblikket er i vælten på grund af Viborg. Jeg synes, det væsentlige her er hele tiden at vurdere, og det vurderer jeg jo, at alle mennesker på. De ting, de gør forkert, er det noget, de gør for egen vindings skyld? For eksempel politisk. Har Pape Poulsen fået noget ud af at støtte Viborg? Det var jo et enigt byråd, der tog beslutningen. Har han fået noget ud af det? Selv. Har han selv skummet fløden? Fordi så skal han ikke være politiker. Så skal han droppe det. Det er der ikke noget, der tyder på. Der er noget, der tyder på, at han har været helt almindelig borgmester i en provinsby som Viborg. De har et fodboldhold. Og det er jo væsentligt at have et fodboldhold for en by. Det ved vi mange steder. Nu er det jo ikke alle, der har et fodboldhold som AB, vel? Jeg siger lige The Double igen og alt muligt andet godt. Det er fint. Nu skal jeg måske holde min kæft lige efter den Champions League-kamp, vi så forleden af. Men OB er jo altså The Double og alt det der. Så det er jo slet ikke på Viborg-plan. De har jo ingen problemer nogen steder. Men der har jo siddet en politiker der og ment, og i øvrigt et byråd har ment, at det var altså væsentligt at have et fodboldhold i Viborg. Og det er så det, han har gjort noget for. Hvis han havde skummet fløden og taget en million hjem i lommen, ud med ham. Helt vildt. Har Lars Løkke gjort nogle af de ting, han gør, for at få noget ud af det selv? Ja, det er så det, man diskuterer rigtig meget. Det tøj, han får, er det noget, der gavner ham? Ja, muligvis. Det er meget muligt. Jeg kan også huske, da jeg var studievært, der fik jeg tøj hele tiden. Jeg fik tøjsponsorat på nyhederne og på Se der Sket og på meget andet. Det er tøj for 20, 30, 40.000 kroner løbende, og det fik jeg masser af. Selvfølgelig trak vi det fra i skat, og alting var i orden. Det var jo både TV2 og TV3, så alt var i den skønneste orden. Men virkeligheden er, at jeg fik tøjet. Jeg fik tøjet, fordi jeg skulle bruge det til enten at være på skærmen, det var altså del af mit arbejde, eller også gå rundt i byen eller være til premiere, og dermed privat altså være det, som TV3 eller TV2 så mig som, nemlig en, som var respektabel og ikke kom klædt i et eller andet, som jeg har på nu. Så det var altså en del af mit arbejde. Og det ser man altså også i Lars Lykkes-sagen. Han skulle have noget tøj. Man gør jo det samme i Socialdemokratiet, det giver man bare som en tøjpenge, og så kan hun gå ud og købe penge. Så det bliver alt sammen mere lettere at se på, men det er jo i bund og grund det samme, de gør. Og det er helt i orden. Prøv at høre, vi har en valgkamp, og der er du i front, om du er Thorning eller Løkke, eller hvad du nu er, det er sådan set lige meget. Du er i front for en valgkamp, og i det øjeblik, der er du i front for en kampagne, der muligvis koster 60 millioner. Det vil sige, din opgave er at være frontfigur og ansigt i en kampagne, der koster 60 millioner kroner. Af det, der har de så brugt 50.000 eller et eller andet til. Ja, underbukserne kan måske have mindre forståelse for, men det kan jo være en tur til Herning, som kiksider, og han har glemt dem, og så køber man det. Det er der en praktikant, der har gjort. Men noget ordentligt tøj, fordi du skal stå i front. Det er en del af dit arbejde. Det var det for mig som studievært. Det er det for Thorning som formand for Socialdemokratiet og statsministerkandidat. Det er det for Lars Løkke. Det kan ikke bringe mit pis i kog. Det gjorde mig vred, da han rejste på første klasse. Ikke første gang, for det er ikke ham, der booker billetter. Det er jo ikke sådan, at han har sagt, der vil jeg sidde. Det er nogen, der gør for ham. Men at han ikke reagerer efter første gang, det gjorde mig vred. Og det er godt, han har sagt undskyld. Så på den måde, så handler livet altså om, inde på Christiansborg og i det hele taget om, du skal ikke være perfekt
for at få min stemme. Tværtimod, jeg stemmer altid på dem, der på deres valgplakat er mest grimme. Alle dem, der er kønne, de har et reklamebureau, og de har fået, jeg ved ikke hvad, for ikke at være sig selv længere. Nej, lad os få nogle af de uperfekte. Og lige nu, der vil jeg have en pause, og den er 5 minutter, så skal jeg i gang igen. Jeg har 5 minutter i timen, og jeg har skulle tisse, siden jeg talte om næstekærlighed.